Hej. I dag spiller vi SimCity. Ja. Og Frame drop. ja. Du har 19 frames. 17. Ja, 17. Så op med dig. Men vi spiller SimCity, og 2 sekunder. Christian skal lige... Det normalt plejer det, fordi den kan godt klare det, når det er skygger. Finger på det højeste. Bum. Glad for det sådan. Og sådan der. Advent. Sådan der, så burde jeg sige. Ja, vi får lidt tid. Okay. Men vi skal bygge vores egen lille by. Mm. Det er sådan, det spillet går ud på. Yes. Det står nogen, der var i 20. Ja. Skal vi starte med at bygge en vej? Sådan her. Burde det ikke være. Hvor langt synes du det er? Den var lige. Så der. Ja, det er godt nok irriterende. Der er sådan en kæmpe bjerg midt i det hele. Det er fint nok. Skal huske at se, hvor vinden er. Den kommer Den derovre vej. fra. Så fabrikkerne skal være her. Heroppe på den her. Er den ikke meget stor, den her? Er det ikke meget? Ja, det er det. Jeg tænker, man kan jo bare lave den her. Jeg plejer altid at tage... Kan jeg huske, hvad jeg plejer at tage? Alléer. Gå efter den, så er det dyre. Skal vi gøre det? Kan vi godt. Fordi når man køber alléer, så kan den nemlig opgraderes til sporvogn. Det var den der. Nu kan jeg ikke huske, hvordan... Jeg kan ikke fjerne dem der. Jeg ved godt, det spilder penge. Den lyd der. Det er et sound. Så det er allé. Kom nu. Sådan der. Det behøver ikke at være sådan, når man laver... Det er bare hovedvejen skal være en allé. Ja. Og så skal man så lave dem her, når det er. Måske vejene ud til fabrikkerne kan være grusveje. Ja. Der. Jeg plejer til at gøre sådan her. Måske det er stort her. Der. Der. Kan lige strække ud til krydset. Og så skal man kan også have det her. Der. Kan man bare have den her. Ja, så må de bare køre ud der. Rolig. Rolig nu. Fabrikkerne ligger deroppe. Ja, det er nok dyrt lige op. Hvad skete der for den vej? 100%. Jeg vil gerne køre ned den der om vinteren med på en kælk. Den er jo meget stejl. 45, tror jeg. Er den ikke 45 grader? Jo. Det- Meget stejl vej. Godt lige, man bare fjerner alt andet. Bare fuldstændig den er vigtigst. Og så den vej. Så. Det er det. Her kan man jo også have. Så tror jeg, vi skal til at bygge... Hvad? Ingen kan komme her. Kan de ikke? Er det ikke den? Kan man ikke komme ind der? Kan man ikke det? Er det bare mig, eller fejler spillet? Jeg tror, spillet fejler. Nej, man kan jo godt komme der til. Det er rip. What? Hvorfor skulle det lige ske nu? Har vi tid på? Nej. Nå. Jeg tror lige, vi skal gemme spil. Og så skal vi ud. Kom tilbage. Velkommen tilbage, ja. Vi får det til at virke nu. Ja. Sæt på 12 minutter. Bolig. Du kan bare holde controllen. Okay. Ja. Så.
Og så skal du dem der. Dem kan du godt huske også. Butikker. Det kan du godt gøre der. Der kan du godt holde controllen. Ikke deroppe, tror jeg. Jo, det kan du også godt. Den kan vel ikke. Jo, der. Ikke der. Ikke der, nej. Nej. Fordi så går den da også hele vejen op ad den der. Gør den? Ja. Ja. Så skal vi selv lige lave den. Ja, det går nok. Jeg elsker det lyd der. Der. Korrekt. Og så bare. Så. Hvad er det? Det er industri. Det heroppe. Yes. Det kan du også gøre på den vej dernede. Så skal man... Der. Hold controllen. Du kan godt nok holde controllen der. Control. Yes. Og så sned på den anden vej. Og den sidste. Så. Og også på den dernede. Skal vi ikke gå helt ind til byen? Så. Så er det mig. Det er mig. Det er mig. Vand. Det er mig. Hvor er der godt med vand? Det er der herovre. Det kan nok godt have. Der. Yes. Der. Yes. Vi skal huske lige at klikke pause. For ellers får vi minus. Det er aldrig godt. Spildevand. Der er lav FPS igen. Sådan der. Så bliver det nødt til, desværre. Det er indstillinger. Bare sæt dem alle sammen på medium. Anvend. Okay. Det er lidt bedre måske. Jeg ved ikke hvor meget. Lidt. Det er fint. Det er fint nok. Sådan der. Hvad er det? Det er en byggeplads. Det er fordi Tryg ved, han nemlig ikke spillede SimCity på computer særlig meget. Han har kun spillet på iPad. Men hvad har du sat der? Det er selv. Ja. På computer, der bygger de selv. Nå, ja, okay. Det er fordi på computer, der ved I vel godt. Nej, ikke på computer. På iPad, så skal man selv bygge ting. Altså huse og sådan noget. Det skal man ikke have. Man får også meget lav. Det går lidt langsommere. Der har vi bygget en strøm. Vindmølle? Der har vi vist ikke bygget, har vi det? 9 er det forskel. 8. Jeg tænker, godt nok er det lidt dårligt, men så der er ikke så meget plads op. Hvorfor den rød nu? Det ved jeg ikke. Det er fordi, man har problemer med det. Så, jeg elsker den. Er det fabrikker, de bygger det? Der. Der. Så skal vi bygge et lille rådhus. Lille rådhus. Så der. Så bliver alle glade. Yes. Skal I navngive? Hvad skal den hedde, Frygte? Du giver dem et navn. Barkadalen. Nej. Det skal den hedde. Den kan da hedde Trøffel. Okay. Yes. Hvorfor? Hvad er det der sol? Øjet? Det er et øje, så skal man klippe den, så hvad siger det sammen? Borgmester, det ja. Jeg nyder virkelig livet her, ja. En af de ting, jeg ville ønske, vi havde et sted, hvor vi kunne komme til at køre de spirituelle, f.eks. tempel, kirke, moskéer eller moderne templer. Hvis vi hjælper os, så er jeg sikker på, at de guddommelige kræfter vil sætte pris på det. Ja, jeg får penge for det. Jeg kan ikke huske, hvor alt man gør det. Er det ikke noget? Er det ikke den der? Og tilbede. Er det ikke gratis? Oh. Hvad skal vi have for det? Skal vi ikke have en kirke? Tænker jeg. Man kan få et bedehus som kirke eller moderne, måske moderne tempel eller et tempel. Kirke. Kirke. Jeg Ikke ved ikke. deroppe. Nå. Det er ved byen. Nå, du skal ikke følge det hele. Du får lov til at følge det over. Yay! Jeg skal nys. Sorry. Ja, min tude. Og skal vi også have... Nej. Okay. Kun et. Hvad er det? Det går nok. Det er sådan noget, som kan få valgmine og... Olie. De skal vel også have et spil. Med spilkort. Nej, det er spilhal. Skal vi have sådan en? Det kan vi godt. Det må gerne være på...
Der omkring, ja. Så du kan klikke på den. Og klikke på malerpenslen. Og en bropæl stems. Der. Kan du så opgradere den med ting. Skal jeg ikke gøre det hurtigt? Jo. Skal vi sige... Det går til at tiltrække turister. Man kan jo pæne værelser, behøver vi ikke nu. Kan spilleautomater. Der. Kan der så være billige værelser. Kan vi der. Der. Så er her. Så kan vi have et... Det har vi ikke råd til. Måske skal vi have sat skatten lidt op. Ja. Den er kun på 9. Bum bum. Sådan der. 2.000. Kan lige kvikke det. Der er skift lige om lidt. Ej. Skal vi se, hvad for en skal vi så have? Det der medium velstand skal bare have lav velstand. Medium velstand. Ja, det er besværligt. Ja, nu har vi lige det her. Sådan. Jeg tror, når vi skal have medium velstand, det er altså godt at have. Når de får medium velstand, begynder de at bygge finere huse. Sådan her. Ja, der er butikken. Ja. Og så der skal den bare klare sig selv. Ja. Og lige nu kan man så bare... Hvad skal man hurtigt... Hvad betyder den bliver lige? Det var langt man er til at få den næste udvikling Nå. af lille rådhus. Man skal have 5.000 indbyggere. Det er et eller andet herovre. De mangler arbejdere. Så skal vi bygge nogle flere arbejdspladser. Du mener veje, hvor man kan bygge hus? Ja. Den er lige akkurat kommet over. For tæt på eksisterende hus. Sådan der. Nok lidt længere. Der. Sådan der. Oj, forkert. Der. Der. Kom nu. Så ikke sat den først til en vej. Korrekt. Det er godt set, tror jeg. Ikke nok simulon. Simulioner. Hvad er det for noget? Gå lidt hurtigere. Sådan der. Jeg vil se hernede, hvornår det... Har vi ikke nok strøm? Så har vi også kun én vindmølle. Det er jeg ikke særlig godt i gang. Det har vi gået til. Nu burde de i hvert fald få det. Burde de få dobbelt så meget? Hvorfor virker den ikke? Kom i gang. Der er så ikke med meget overskud. Der er nogen, der har brug for det. Hvad er det? Ja, det kan du se der. Jeg skal tjulkerne op. Vi har ikke noget. Vi har ikke noget. Det skal du måske få fat i. Skal vi tage et lån? Det er ikke nok. Så nu skal det være. Vi har råd til en lille... Nej. Hvor meget koster det? 20. Vi kunne tage det om på 25.000. Jamen, det skal ikke svare sig, fordi så de penge, man skal betale tilbage. Så fik vi 1.000. Ja. Der var 1.000 der. Så begynder jeg at få rimelig mange penge. Vi skal også lade en havn, måske. Ikke, man kan ikke, det virker ikke på samme måde, så kan man have Nå. sat noget, der hedder en fragthavn. Men vi har ikke noget at kunne fragte. Hvor mange bor der i byen? Der bor 2.262. Yes. Det er så her. Det næste, vi laver, det er nok en brandstation, læge og politi. Er det ikke det, vi går efter næste? Jo. Så der gerne kommer nogle læger. Det er det, jeg synes, det er irriterende lige det der. At der er en parkeringsplads, men man kan ikke få ambulancen til at holde dig. Så skal du nok lave en Der er ikke mange.
ved ikke, om de har brug for noget. Dødsfald per dag. 1. Ja. Det kører fint. Man har også sin affald. Det er mange pæs. Kun lige brænde klinik, vi har brug for. Sæt den. Sæt. Sådan. Vi har 1 ambulance. Ja, den må nok godt kunne. Men de behandler 1 patient. Det går nok. Men det er nok det, vi når i den her episode. Ja, det er det nok. Men vi vil i hvert fald sige tak, fordi jeg siger Så med. Ja, som dansk. Tak fordi jeg sætter med i den her episode. Ja, SimCity episode 1. Ses.